Hvor gør vi? Det ved jeg ikke. Nu har jeg det. Vi skyer dem. Nu skulle du ikke skyde, FBI. Blandt andet kommer du også i fængsel for det. Jeg er sgu da lige glad. Men i princippet snakker vi om mad. Jeg er Big Mac. Så jeg er så klar. Det er vildt godt. Du skal ikke tage mine kaninpiller. Det er mig, der har stjålet dem. Det er da vores allesammens kaninpiller. Ej, fint. Det er FBI, du er arresteret. Klokken er 8.32, og du er anholdt. Hvad har jeg dog gjort? Her er en video fra Kvicklis overvågningskamera. Det kender jeg ikke noget til. Er du nu sikker på det? Du kommer med mig. Løb! Skynd jer! Hvor tror I skal hen? Løb! Kom tilbage lige nu. Hvor skal vi hen, Buffer? Vi skal bare væk. Skal vi til Thailand? Ja. Så lad os tage til Thailand. 2,000 years later. Så er vi sgu i Thailand. Endelig ro. Nej, hvad laver I? Det her jeg sgu ikke overskud til. Hvad laver I?